Hvad håber du på? Jeg håber på at få et lykkeligt liv med min familie og mine nære personer, altså, som jeg ligesom har i mit liv lige nu. Og måske nogle nye længere hen i livet. Og så håber jeg på at få en god uddannelse og få et godt arbejde eller bare noget, jeg er glad for at lave og kunne leve på det. Ja, det tror jeg det. Jeg håber på i mit liv.